stærke hoppestammer, der blandt andet har givet 3 OL-heste og formentlig den fjerde på vej, selvom han stadigvæk kun er 5 år gammel. Byd velkommen til Blue Horse Zachary. Zachary her jo efter blev også sagt med Sandor Hit som morfar. Vi finder Solas Carex i tredje led og fuldblodshængsen Paganini længere ude. Han er opdrettet af Tove og Rue Møller Nørgaard i Aulum, og morstammen bag ham er vel den mest præstationsstærke linje, vi har i dansk varmblod. Af kårede hængste kan der nævnes Waldzone, TaylorMade, Saxo, Sackman M., og en sportsheste er der UVM-vinder i 2015, 16 og 17 Fiorentini, UVM-sølvvinder i 15 Fiorentina, Grand Prix-hestene Hegels Akat, Caldron, Caprino, Cartier, samt de 3 OL-heste Gay ved OL i Sydney i år 2000 med Morten Thomsen, Dorina efter Blue Horse Don Sjofro ved OL i London med norske Cecilie Helgesen og Dublé ved OL i Rio 2016 med Casey Perry Glass fra USA. Det er også ud af den stamme. Sidstnævnte bliver jo i øvrigt også en af de helt store konkurrenter i næste uge i Göteborg for farmand Blue Horse Zach, og den er til start i World Cup-finalen og betegnes ligesom sagt som en af favoritterne til at løbe med sejren i World Cup-finalen for 2019. Og som man udmærket godt er klar over her på Blue Horse, så er det her stadigvæk en rigtig gadedreng og knap færdig endnu. Det er ikke sikkert, at Zachary han når at blive ungheste verdensmester for 5 års heste, men det er en hingst, der besidder de aller bedste kvaliteter. Man overhovedet kan ønske sig, både som avlshingst, men også som sportshest. Det er en hingst, der er helt ekstraordinær i alle gangarter med, som Daniel siger,
en vilje og en redelighed, som man nærmest aldrig finder. Så det her, det er en, at man forventer sig enormt meget af. En klassehest, der bare skal vokse sig til og blive voksen. Men virkelig en hest med potentiale, både for avl og for sport. Tak her til Blue Horse Zachary. Og efterfulgt af Zachary, så får vi et par åringer at se efter ham. Vi skal nemlig se to afkom. Vi skal se